Jo, alle sammen, der er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave en kanalvideo, fordi der sker rigtig mange ting i mit liv. Og hertil, der er det, jeg gerne vil forklare lidt forskellige ting. For det første så er det, at jeg regner med at lade rebrande den her kanal, ergo at jeg kommer til at ændre på nogle små ting. For eksempel avatar-profilbilledet, hvis I ikke har lagt mærke til den, og, hvad hedder det, den der banner-ting, der er på min kanal. Og som I også kan se på banneret, så er det faktisk, at jeg regner med at lave en lidt mere anime eller manga, eller japansk orienteret kanal, på dansk selvfølgelig. Og derudover så regner jeg også med at være lidt mere aktiv på min Facebook. Alt det kommer ned i beskrivelsen. Og hertil det regner jeg også med at sørge for, at der stadig er gaming og podcasts. Det er i hvert fald de tre ting, jeg gerne vil fokusere på. Grunden til, at jeg ikke har lavet så mange videoer, det er, at jeg gerne vil lave lidt mere professionelle videoer, og det tager altså tid. Og siden jeg har et freelance job arbejde, så ender det med, at det tager al min tid, og derfor har jeg ikke tid til at lave noget for mig selv mere. Jeg har stadig interesse til at lave videoer, men problemet er bare, at jeg ikke har tiden til det. Det er derfor, der ikke kommer så mange videoer. Men jeg vil stadig lave videoer over på den anden side af Studenternes Freelog-kanal, fordi den føler jeg bare er nem at uploade. Men uanset hvad, så kommer der rigtig mange andre typer videoer her. Jeg vil stadig lave de samme typer af de her små random videoer nogle gange, og jeg kommer også til at måske at lave lidt mere kvalitetsbaserede videoer. Lige nu så laver jeg ikke så mange gode videoer, synes jeg selv. Det er derfor, jeg gerne vil prøve at se, om jeg kan komme op på det næste niveau af YouTube-making. Og det er sådan set det. Så derfor, så det I kan forvente af mig og den her kanal, det er, der kommer anime og manga, der kommer spil, der kommer podcasts. Og det vil mainly fokusere på anime og manga. Forhåbentlig så kan jeg få en lille fanskare af folk, som vil være interesseret i min kanal, som også er interesseret i anime og manga. Og alt information til mine sociale medier, de kommer link ned i beskrivelsen til dem, og det som det altid har været. Og hertil vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set med, og jeg håber, I vil se mig ind på mine andre videoer i fremtiden. Og husk at tjekke Studenternes Freelog-kanal for en lidt mere detaljeret video omkring, hvad der er sket i mit liv. Så ses vi til næste gang. Peace!